Come on, man. Yeah, only birdie. There you go. Oh, yeah, I should be a high head. Stop, look at him. Then I need him. Look at him. Then bend it. Oh, yeah, can you? Start a fish, yeah. Start a fish. Prøv at høre, de bruger med vingerne, ikke? Det var blå kvæg, og så søger de vores beskyttelse. Kunne du høre en stær, der kaviner? Ja. Prøv at høre, der er den stær. Hører de det? Ja. Nej, det kan jeg heller ikke. Men det kunne tydeligt høre, at der var en, der var blevet nævnt. Ja, nej. Du rører noget rundt om hushjørnet. En gang imellem, så er de lige der, at de ind i en, der kommer. Der var den. Der kom den i igen. Blå kære, eller fåhø i igen. Er det nogen, der bliver lidt særligt at tænke? Nej, det tror jeg, det gør. Se, der kommer stær over vestfra igen, kan I se det? Klokken 12. Ja. Og spohøret er I igen, stærne? Ind i klokken nu. Prøv at se, hvor rørene, jeg forklarer jer det der med, at rørene de bøjer ned, ikke? Du kan I tydeligt se, når I kigger derude omkring busken, ikke? Prøv at se, hvor rørene simpelthen er presset ned. Ja, ud bagved kommer en rigtig, ikke den der på vej ind, men længere ud bagved kommer rigtig mange, ja. Der er en over klokken 9:10, og så er der en klokken 11, en stor klokke på vej. Men de kommer. Kan I høre lyden nu? Ja, det er en lyd. Forhøger I her foran, forhøger I foran. Bare sit nu. Der reagerer for langsomt, dem avler vi på. Ja, det er det. Det er det, der hedder darwinisme. Nu bliver Flemming ivrig. Klokken 12, halv 1, eller halv 12 kommer der. Det er halv 12. Ja, der kommer en flok der. Ja, der kommer rigtig mange der. Det var ikke længe ind i kapellet. Og se, der kommer.
kommer også henover. Prøv at se, stjernen, der satte sig herovre klokken 1, de har nu fundet ud af, hov, jamen hovedklokken er gået hen, så nu flytter de alle sammen stille og roligt ind mod os. Det er det. Ja. Skal nok komme herind.